Nigga. Hej og velkommen. Hej, jeg har fået et Ask Me, og i dag så har jeg fået et spørgsmål af Storeluder, og hun spørger, hvad er dit yndlingsbogstav? Jeg vil nok sige, mit yndlingsbogstav, det er 3. Hvad er dit yndlingsbogstav? 8. Og hvad er dit yndlingsbogstav? 200. Okay. Næste spørgsmål, det er hans... Det er ikke noget. Hans hvad? Damgaard. Nej, det er hans shimmerglimmer. Det er Hansen, du ved. Ja. Han spørger, hvad vores yndlingsgrå nuance er. Min den mørk. Ja, hvad sagde du, Hans? Yndlingsgrå nuance. Hvad fuck er det? Det er en nuance af grå. Det er matgrå. Min yndlingsgrå, det er blå. Så det er Encho. Nej. Ja. Hvad skal jeg sige? Hvem er det, du snakker med? Albert Sass. Hvad spørger han om? Hvad for nogle hits skulle I bedst lide for Rasta Records? Altså mit yndlings, det er... mit yndlingshit, det er... Jeg kan ikke huske nu. Mit er, jeg kommer fra København. Mit er Født til fest. Jeg kommer fra København. Så mit er... Dingling. Hej. Hvem er det? Det er Bo. Okay, Bo er. Okay. Jeg har fået et spørgsmål, der hedder, hvad kan du godt lide at lave, når du er på Facebook? Sigge Nielsen. Candy Crush. Jeg elsker Candy Crush. Jeg falder mange karakterer ned, hvis man jeg kan godt lide at se sådan der æsler går hurtigt og sådan noget. Det er også Kankylie. Fuck, men jeg hader hende. Hun er fucking irriterende, mand. Hallo, hun kan høre dig, den er på højtaler jo. Jeg hader hende. Ja, men nu bliver hun ked af det. Den er bloggeren, der er fucking irriterende. Er det hende der? Det er også Kankylie. Hvad siger hun? Jeg har også blogger sådan der. Ved du, hvad jeg mener? Altså, det havde han. Hvad siger hun? Jeg havde han ikke. Hun spørger, hvad kan vi bedst lide at file vores sten på en måde. Altså, jeg plejer at kaste min sten i hovedet på Åse. Jeg kan du bedst lide at file dine sten med? En fil, tror jeg. Jeg har grip tape, fordi jeg står på skateboard. Og hvis I vil se nogen, der står på skateboard, så går jeg selvfølgelig Albert Sass. Okay, jeg har fået et spørgsmål. Hvem er det, der ringer? Blank. Nej. Det er Sylvester Rad. Hvem er det? Det er bare, jeg ved ikke, han er bare en fan. Så siger han, okay, hvordan kan du bedst lide din timeglas, store eller små? Jeg kan bedst lide min timeglas meget små. Kæmper. Så jeg spiller guitar, ikke? Så jeg har til de små timeglas, fordi jeg venter med små, så det er sådan der. Guitar 5, ikke? 18, hvis I vil kende en. Feli 0390, sådan der. Så 18, jeg er fucking clean. Altså, jeg er fucking god til guitar. Jeg har fået ny. Jeg har fået et spørgsmål. Bing, ling, ling, nu ringer den. Jeg har fået et nyt spørgsmål. Okay, jeg har fået et spørgsmål. Hvad hedder dit hold? Jeg vil sige, mit hold hedder Glock Gang. Det er sådan. No matter what color you are, we love you. Asian Sensation with Emil Mansted. Emil Master. Altså, vi bor i en kælder sammen på kartoffelrækkerne og sådan der. Vi er au pair. Eller jeg er ikke, for jeg bor i kartoffelrækkerne, men jeg bor i min kælder sammen med ham. Hvem? Eller han bor i min kælder, hvor hele familien bor ovenpå, så er det meget sjovt. Altså. Ding, ling, ling. Ja. Har du ikke opdaget noget? Du kilder mig. Kan jeg ikke låne op? Jo, der er noget i køkkenet. Ding, ling, ling. Hvem er det, der kalder? Ling. Det er Ling, ling. Chatterbox live. Hvilken måde jeg bedst kan lide at løbe på? Den er svær. Jeg tror, det må være levemåden. Jeg kan bedst lide at løbe med mine hofter. Med røven, sådan det er helt sikkert. Røven, det er helt så godt. Levemåden altså, hvis vi vil sige.
Fordi leoparder er den løber Jeg kender hurtigste ikke. dyr i verden. Så er han... Hvad er det hurtigste Så er en gorilla. dyr i verden? Jeg har helst en gorilla, fordi jeg har mørke huden, ikke? Så Svaret er en leopard. En leopard, den kan... Ja. Jeg har fået et spørgsmål. Hej bare. Hallo Jeps. Jeg er Jeps. Okay, hey. Hej, jeg vil bare spørge, hvordan det er spørgsmål for Drolex. Han spørger, hvordan siger man farvel på den bedste måde? Adios amigos. Shoot my nigga! Jeg vil sige, hej. Jeg vil sige, jeg er Jeps.